Jeg synes, det er fedt at lave musik. Man bliver sådan glad. Man får sådan lyst til at spille mere, når der er noget, der går godt. Det er sådan en victory-følelse. Jeg hedder Laurits, jeg er 14 år gammel, og så spiller jeg bas i bandet. Det der med at have en lærer, det er ikke kun det der med, at du skal blive bedre, og der ikke skal være nogen fejl, eller alting skal være perfekt. Humor og musik, det har rigtig meget med hinanden at gøre. Måske så rører jeg ud af den, men så er der også en anden, der så lige overtager rollen hurtigt. Og så kan man ligesom komme tilbage i det, og så hjælper vi ligesom hinanden. Hun hjælper rigtig godt til. Ja, altså, jeg ville ikke kunne have lært noget trompet, jo, rigtig, uden hende. Hun er jo virkelig god til at spille trompet, og hun er også super sød. Jeg synes, at det er fedt at kunne lave lyd og kunne lave rytme og få det til sådan at blive til en større enhed sammen med andre mennesker. Og det er også fedt at kunne lave noget larm nogle gange. Jeg synes, det er sjovt at spille musik ud til bands. Jeg tager at spille med nogen, der jeg altså godt kunne lide. Jeg synes, ligesom, det er fedt at, ligesom, at spille med nogen, der også selv kan finde ud af musikken og alt det der. Og jeg synes, det er rigtig sjovt at sidde. Musikken som helhed for mig er et rum, hvor at jeg kan søge ro og komme tilbage til essensen af det at være til stede, altså at have det rart, ikke? Så det ikke bare bliver sådan noget stress og jeg hele tiden, men at du også kan slap af i det, du laver, og hygge dig med det.